taget herud i dag for at spørge helt almindelige danskere om deres holdning til homoseksualitet. Det er okay. Det er i orden. Jeg har intet problem med det. Nej, jeg synes heller ikke. At vi har vel etter hvert godtatt det mer enn tidligere. Så jeg synes, det er helt i orden. Ja, det synes jeg også. Man skal gøre, som man har lyst til. Hvis man føler, at man er mere tiltrukket af en af samme køn, så det er vel der. Man skal ikke ens, man skal ikke lade sig høre på, hvad andre siger. Fordi hvis man har lyst til at gøre så skal man da gøre det. Ja. Den er stabil, vil jeg sige. Jeg er meget åben omkring det. Jeg synes, det er okay. Altså, det synes jeg, fordi ja, vi har alle sammen vores genetiske ting og sager. Der er der en lille smutter indimellem. Det kan folk jo ikke gøre for, vel? Så det er okay. Jeg tror, det ligger i generne. Ja, jeg tror sådan principielt er det jo i generne. Man kan godt blive opdraget til måske at synes, at det er forkert, men så bliver ens følelser så undertrykt på den måde, ikke? Ja. Men jo, jeg tror helt klart, det ligger i generne. Altså. Det ved jeg sgu ikke. Det er ikke noget, jeg tænker over til hver dag. Det må jeg sgu indrømme. Kom til arv og miljø. Det er ikke noget, jeg tænker over til hver dag. Jeg tror, det ikke er noget opdraget. Det tror jeg ikke, det er. Jeg tror, at du er født til det. Altså, det tror jeg. Den lille kromosom et eller andet sted, der er gået galt, ikke? Der er jo dem sådan med løsgrønhed, og så er der også bare mandlige. Det er meget forskelligt. Altså, tit så kan man se det, men man kan også meget hurtigt blive overrasket. Generelt så deres hver måde, det er sgu ikke meget. Det synes jeg ikke, du kan se specielt. Fordi følelser er meget. Det er jo meget bredt. Der er nogen, der er meget feminine, nogen er du det ikke. Altså, du kan jo ikke altid se, at det er en følelse. Men der er selvfølgelig nogen, hvor du kan, som håndbevægelser og deres måde at tale på. Men jeg synes ikke. Jeg tror bare, at det er folks holdning, at hvis du er følelse, så har du den der feminine. Men sådan er det ikke. Det er sådan lidt taben. På en eller anden måde, tror jeg. Altså det er sådan lidt nederen, ikke? Hvis man har venner, der er homoseksuelle, og man bliver måske stemplet som en af dem. Jeg synes ikke, de er så åbne omkring det, som det burde være. Jeg tror bare, man er bange for at blive sat i bås. Hvordan er det selv at være homoseksuel? Nej, altså det er sgu okay. Altså det er ikke noget, der er sådan... Selvfølgelig får nogle tilråb sådan hen ad gaden. Har homoseksuelle bare generelt større diller end andre? Ja, nu går jeg til fodbold, ikke? Og altså, jeg har sådan... Altså, det er halvt homohold, det er sgu. Og det kan jeg bekræfte. Tak for det. Og vi kommer fra Bornholm. Det er okay.